Jo, hvad så alle sammen? Velkommen til en helt ny YouTube-video. I dag spiller vi noget Fortnite Reload med Rumle. Jo, hvad så der? Og det er noget Reload, vi spiller her. Fik previous game 19 kilo win, 21 kilo win eller sådan noget. Ja. Rigtig super game. Rumle carry lige. Ja. Så er det også på en lidt uheldig måde. Ja. Så kan vi se, om vi kan gøre det back to back. Jo. Bliv herovre. Ja. Kan jeg komme med? Glem det! Så ramte du ham i luft? Ja, han nåede med. Jeg var lige ved næste. Nice. Alright. Where are we dropping? Vi kan prøve Paradise igen. Vi skal bare lige tage dem sammen. Eller en anden bygning igen. Vi prøver også. Ikke meget. Der er en, der mangler på først. Jeg lander det. Okay. Det er ikke noget våben. Jeg skal lov til at lade den. Nej, giv mig nu et våben. Nej, ikke igen. Hvorfor går jeg ind her? Det er nej. Jeg har en shotgun til det sted her. Jeg har et eller andet. Okay. Jeg ved ikke, hvad det her. Nope. Oh shit. Det er rigtigt. Jeg er virkelig low at fight. Ja. Skal du se? Op ham. Let's go. Prøv lige. Er du med her? Ja, jeg er med her. Nok. Renegade. Nice. Hvorfor bouncer jeg væk? Det er jo. Nice. Wow. Godt skud af jer selv. Jo, jeg elsker den her shotgun. Jeg er helt med. Få det der. Der han sidder nu. 13 hvid. 26. Okay, det er lidt lort at være bullshit. Det skal jeg aldrig se igen. Jeg launchpader her. Ja. Jeg vil skyde efter den selv. Jeg har sat 3 hernede. 4. 70 dobbelt. Dobbelt 70. Hængt på det. Ja, lad os det. Jeg vil ikke have sådan lige skående. Pas. Der er de her, jeg ved ikke om det vil have det. Jeg ved ikke, hvad det kalder det. Hop Rock Duos. Jeg har ikke... shit. Okay, hvad? Alright. Yeah. 28. Lige bag dig. Nice. Oh shit, hvad glad. Du havde mig lige for hårdt der. Lidt liv. Ja.
Og så Sander, du har den. Du kan heal, hvis det er. Ja. Ja, virkelig det der. Kom derhen. Ja, nej. Hvad fuck er det der? Hvad fuck er det der, bro? Shit. Hvad fuck er, hvorfor har jeg sådan her? Det er det der running bounce ting der. Shrinker ind hen til højre. Du er god! Pas på de vester, pas på de vester. Ej, hvor er du god, Sander. Det skal vist klippes det der. Nej, nu skal du heller ikke overse. Ja, tak. The door is for the win. Hvad er det? Jeg har ikke flere mats. Jeg har ikke flere mats. Jeg prøver at skyde det ned. 50 hvid. Jeg fik et kill der. Men det var på ham den anden. Ja, jeg har et build. Ja. Jeg har en hel masse grapples. Skulle jeg aldrig gøre det der. Fire ved. Nice. Lian har virkelig en lort position. Han kommer. Ja, vi chiller bare heroppe i stedet. Jeg tror heller ikke, han har mange match tilbage. Jeg er gået højere op. Ja. Fuck. Bare bliv med at spraye ham. 26. Han dør dernede. Let's go! Wow. Fuck, hvor er jeg? Ja. Jeg er virkelig langt ned. Jeg lander lige bag dig. Yep. Nice, Der var jeg har... ikke helt så mange våben. Ja, jeg har ingenting. Jeg går lige hernede i kælderen. Ja. Kan du gøre den her, så jeg bare lige kan smadre med hovedet? Ja. Ja. Nice. Ja. 38. Jeg er klar til at gå back ind, hvis det er. Ja, jeg står så her. Okay, crack ham der. Nice. Crack den anden. 24. Low. Virkelig low, det grønne skin der. 19 hvid. Fuck, jeg er verdens bedste Fortnite-spiller med. Vil du have den her Legendary Charge? Altså, du må han tage den. Nej, det er fint, det er fint. Jeg har den her, jeg er virkelig god med den her. 128. Wow. Cracket. Så er det. Ja. Kom med de mini. Jeg er altså mange mennesker hernede. Ja. Push bare push. Jeg er inde i 3.
Tak. Lige her. Forward. Er du Det live? er du verdens bedste. Ja, så. Ah, shit. Okay. Ikke nogen nets. 48 på den anden. Dragon. 24. Oh my god. Nice ace. Fuck, det var det fint det der. Må du bare lige eller han er lige ved sådan en lille bløs. Ja. Det ved jeg. Ja. Fed. Ja. Det er der. Nice. Ram der. Det er godt. Nice. Den går tilbage. Ja. Okay, han er lige under os. Oh, fuck. Oh my god. Godt reddet. Jeg kom til at sætte autoloop på, mens jeg kom med. Nice.